Hvor ser du fantastisk ud i aften. Hvor er du sød, skat. Du bliver smukkere og smukkere, som dagene de går. Ej, det passer da ikke. Det gør det da. Det er da værd. Det er da ikke sige, hvis jeg ikke mente det. Vel. Nej. Det lille. Jeg elsker dig mere og mere, som dagene de går. Ej, jeg elsker også dig, skat. Åh, tak Gud. Fantastisk, skat. Britt og Poul, de kunne tage børnene i aften, hva'? Ja, skønt. Fantastiske naboer. Ja, der har vi været heldige, skat. Der har vi også været heldige. Ja, der har vi også været heldige. Men ved du hvad, skat? Nej, hvad, skat? Jeg er mere heldig end dig, ved du hvorfor? Nej, hvorfor, skat? Det er fordi, jeg har dig. Ej, skat, nu stopper du. Nej, jeg vil ikke. Det passer det ikke, skat. Det gør det da. Skal vi lige smage på vores Sauvignon Blanc? Ja, skal vi. Skål, skat. Skål, skat. Og tillykke med bryllupsdagen. Jamen, i lige måde da. Tak, skat. Ej, hvor den ligger. Er du så færdig? Kan du fornemme pæren? Ja, ja. Oh, det er dejligt. Frugtsmag. Skat, skal vi ikke smage på muslingesuppen? Det var da en glimrende idé. Den står der og bliver kold. Ja, den gør. Den er ikke tjent med. Nej, den er ikke. Lad os. Ja. Ej, det dufter dejligt, hva'? Himmels. Jeg smager på den nu, skat. Ja. Jamen, i guder, hvor den creme. Er det rigtigt? Jamen, det er rigtigt. Ej, jeg må smage. Ej, hvor det er lækkert. Ej, det er fantastisk. Virkelig dejligt, det er skat. Det er så dejligt at bare være ude i os to. Ja. Når bryllupsdagen. Og det var rigtig dejligt. Det er dejligt. Det er skønt. Det var et eller andet dør. Hvad er det, skat? Oh, det er simpelthen løgn, det der. Lad mig se en gang. Jeg tror, det er en muslingeskal, skat. Nej, ved du hvad, skat? Det der, det er ikke en muslingeskal. Jeg bliver gal nu. Jeg bliver rigtig gal nu. Ej, Niels! Dorte, der er en flue i min suppe. Ej, Niels, der er ikke en flue i min suppe. Jeg bliver kraftstejl med gal nu, mand. Niels, vil du dæmpe dig? Det svimler for øjnene. Ja, så gal endnu, mand. Niels, vil du dæmpe dig en gang? Niels, du laver ikke en scene på vores bryllupsdag. Dorte, jeg har aldrig nogensinde lavet en scene, og det kommer jeg heller aldrig nogensinde til at gøre. Jo, det har du ved Gud. Tjener! Ej. Noget, jeg kan hjælpe med. Ja, det er der. Det kan du bande på, det er. Vi sidder her, mig, min yndige kone på vores bryllupsdag, nyder jeres ellers ganske velsmagende muslingesuppe. Men hvad finder jeg inden? Jeg finder en flue. En flue? Ja. Hvad har vi tænkt os at gøre? Ja, det er jo ikke så godt. Det. Nej, ja, fordi det var faktisk meningen, at der skulle have været to fluer i suppen. Okay. Nå ja, okay. Ja, det fangede jeg egentlig godt, den der. Ja. Tjener, flue, ja. Leger med kliché. Jeg kan ikke det er meget sjovt, hva', Dorte? Hvor får du det fra? Ej, men som du giver den til mig der, så går det jo glidende lidt. Ja, altså, det er også rigtigt. Så. Det sagde hun også i går. Ej, Niels! Og deroppe, Dorte. Det er dels ikke sjovt. Du kan jo selv. Det sagde hun også i går! Ej, det var sjovt. Åh, fantastisk.
humor, ikke? Lige have været. Det er jo en måde at trække vejret på, ikke sandt? Ja, to hjerner i tanke. Ja, det er præcis. Ja, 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 ja. Men jeg tænkte på, er det muligt at få... Nå, ja, jamen selvfølgelig. Ja, jeg tager den der ud til kokken. Dejligt. Og så kommer jeg tilbage med en ny portion. Det er prima. Ja, altså sådan en slatten omgang, det er du jo tjent med. Så, var der... Ja, det ved jeg ikke, skat. Skal du have noget mere brød, eller hvad er det, du... Nej, det er bare fordi... Det sagde han også i går! Slatten omgang! Kan du huske det, skat, i går? Du kunne jo slet ikke have rørt mig helt slatten! Du skal lige se noget sjovt. Kom. Hvis du lige folder dine hænder sådan her en gang. Jo, kom nu. Det er sjovt. Gør det nu, kan så. Dorte, hvis manden ikke har lyst, så skal du ikke presse ham, vel? Så gør du det, skat. Kom så. Kom så, Nilla, manden. Du vil synes, det er sjovt. Kom så, buller mand. Gør det da nu. Kom så. Ja, så folder du. Kom så, skat. Ja, så gør vi det. Så folder du hænderne. Så spreder du de fingrene en gang, så gør vi sådan der. Og så åbner du lige en gang og fortæller mig, hvad du ser derinde. Kom så. Hvad var det, skat? Ja, det var en... En tissekone! Nej, jeg har det egentlig glimrende. Ej, min mascara nu igen, der er så lame nu. Vil I høre en vittighed? Det var en gammel mand, som havde en ung, smuk hustru. Skat. Det er da ligesom dig, var ung og smuk. Skat, hvor er du sød. Og den gamle mand, det er dig, ikke også, skat? Jeg er sikker, det er. Ja, det er det nemlig. Nå. Så kom der en dag en tryllefe hen til manden og sagde, i dag er den heldigste dag i dit liv. I dag får du dit inderligste ønske opfyldt. Så tænkte manden sig rigtig godt om. Og ved I, hvad han ønskede sig? Han ønskede sig en tissemand, der gik helt ned til knæene. Og så kom tryllefeen med sin tryllestav. Så sagde hun pling. Ja. Og så fik manden så korte lår. Fordi hans tissemand var så lille, ligesom din skat. Skat, du stopper nu, du gør. Kom herhen. Unge dame, du kommer herhen nu. Det finder jeg mig simpelthen ikke i. Du kommer herhen nu. Du stopper med det der. Du skal ikke få... Hans,